ikke hvorfor, jeg har en fornemmelse af, at der er nogen. Kan du det? Ja. Men der bliver... lød som om, du bliver bumpet over i chapel. Oi. Ja. What? Derovre. Ja. 150. Ja. Rammer den ene. Ja, det er godt. Det er jeg ved at dø. Rammer den anden. Fik hende. Sådan. Du er for vild, mand. Tagge. Thank you, bro. Der ligger den. Kan du se hende? Nej. Han prøvede at wallbang. Jeg ved ikke, om du kan koppe mig, hvis jeg løber derover. Jo, altså jeg kan jo kigge. Ser du dem? Nej, jeg prøver bare at skyde hvis lidt. Hvis du kommer herover til mig, og så går straight derover, så kan jeg i hvert fald kigge på siderne. Der, højre side, højre side. Okay, en ramt. Fik hende. Den anden side. Åh, jeg døde. Fuck, man. Godt. Ja, yeah, David. Smukt. Han er færdig. Okay. Jeg er færdig. Oh, jeg har kun 50 helse. Jeg skinner her lige. Skal jeg godt nok også. Godt spillet. Lige over. Thank you. Så ligger den anden her. Jeg ved ikke, hvorfor de fanden de begynder at skyde på mig, når de har... Jeg prøver at se nogle lortevåben, de har. Ja, shotgun, altså og shotgun on a gun. Altså... Ja. Romero og sådan noget der. Det var hul i hovedet. Jeg kan sige, at de ramte jo altså okay, men det var godt nok et sats. Meget. Kom nu. Sådan. Ellers så lad os tage den, og så lad os spænde derned. Hvad siger du til det? Ja, lad os bare komme afsted til. Ikke stille der lige pludselig blev. Helt vildt. Nedunder? Det tror jeg. Sådan i den lidt sydvestlige del. Hov. Ja. Var det oppe? Jeg tror det er halvvejs oppe. Herovre. Oh! Fik ham. Godt. Der er en mere. Kaster en bombe. Ja. Gør han også. Derovre.
Lige her. Jeg står den derinde. Jeg kaster en flash. Ready? Okay. Ja. Ramt. Stærkt. Det var det hold. Jop. Synes jeg hører noget andet. Jeg roterer lidt. Den lille trappe ned har de barrikaderet med det der. Ja. Hov, var det nedefra? Ja, det var jeg. Jeg løb bare lige forbi og hentede skud. Hvad var det for en, en rifle? Hvilken side er den? Til højre eller venstre? Højre eller venstre dernede? Højre, tror jeg. Jeg vidste. Hold kæft, fuck, mand. Det var til venstre. Hold kæft, hvor er det åndssvagt, altså. Han har en lille Springfield Compact. Det er ham. Han død? Ja. Den ene af dem er. Godt arbejde. Bier. Hvis du kaster bier, kan du få mig op. Han var dernede. Pas tak på. Tak for det. Jeg kan flashe. Ja, to sekunder. Han stod bare dernede. Jeg skal heal op. Jeg har også bier. Skal vi brænde ham? Jeg har også ild, hvis det skulle være. Jamen lad os da gøre det. Så kan vi jo godt nok ikke... Vi kan lige starte med, og hvis du løber derud, så kan jeg prøve at flashe. Så kan vi se, om du kan få skudt ham. Ja, okay. 3, 2, 1, jeg kaster flash nu. Nej. Jeg ved ikke, om jeg ramte ham ikke, tror jeg. Nej. Er hans leader stadigvæk? Ja, ellers vil den der ryge væk, jo. Nå ja. Han fik slukket ham, desværre, ja. Men han er alene, så... Ved du hvad, du kunne faktisk, hvis jeg holder ham occupied her, kunne du gå udenom, måske. Og så ned i kælderen. Jeg ved ikke, om du synes, det er en god plan eller ej, men du... Ja, du skal være sikker på, at han er der. Ja, det... Han har en sniper, ikke? Det er måske også for crazy at gøre det. Nej, det synes jeg ikke. Problemet er, at vi delt op, selvfølgelig. Men ja, det andet kan være, altså, rigtig langhåret. Kan du se, om han er der stadig? Nej. Han kommer tættere på mig. Gør han det? Mhm. Så er han jo ikke i min ende, eller? Nej, han er i min ende. Så kunne jeg gå ned og tage hans bounty. Der er også ild lige hernede. Jeg er nede på vej ned. Jeg ved ikke, om han kan sidde for enden stadig. Ja, han er han er mellem os. Han er meget tæt på mig, ikke? Jeg ved ikke, om det var det mig, han skød efter, så tror jeg, det var. Ramt! Sådan, mand. Var det godt. Godt time. Godt spillet. Woo, ja, det var Mr. Springfield.
lige over. Åh, ja, ja. Jeg kigger. Stærk. Ser jeg ikke noget. Nogen steder. Fedt. Fucking nice. Oh yeah. Lækkert, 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 godt lækkert. Godt spillet, mand. Ja. Okay, ja, det er jo slet ikke heroppe af, vi skal jo. Ja. Vi skal til Chapel. Ja, så har vi da en lille smule travlt. Ja, vi skal nok nå det. Ja, ja, det er ikke fordi vi har travlt, travlt, men... Ej, jeg manglede kun en. Elsker også. Jeg elsker at møde nogen i starten. Så man, altså hvis man når at få nakket dem, så er man sådan på. Ja. Og hvis man dør, så er det også sådan, nå ja, starter vi sgu bare forfra, altså. Du er 7, ja, du har ret. Mm. Du har fået 4, ikke? Fik 2 kill assists. Den sidste, du choppede der, der fik jeg kill assist på i hvert fald. Eller har du fået 5? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg har fået 4. What? Du fik 2 i starten, ikke? Hvad fik jeg så? Det er rigtigt, 3 kills, 2 assists.